Sådan der. Vi springer det hele i luften. Nej, han skal ikke smadre tenterne. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til i dag. Det sidder vi på Hypixel, og vi skal spille noget Skywars. Vi sidder alene i dag, så det bliver solo. Og der tænker vi smutter noget insane, for det skal være en insane video det her. Men lige inden vi kommer alt for godt i gang, tager lige videoens random subscriber, og det er Omar. Og hvis I vil have videoens random subscriber, skal I bare lige hoppe ned og trykke subscribe. Tryk på lidt klokken, så bliver jeg rigtig glad. Og så kan det være dig, der bliver videoens random subscriber. Så ja, vi voter på double health, og så tager vi vores... Så der energies kit. Så starter vi med en ekstra kiste. Det tænker jeg er fint nok. Ej, ved du, never mind. Vi tager en nu. Jeg elsker søst enheden, så får man bare den her dejlige fordel der med, at man kan nemt forlade, hvad hedder det? Åh, kan jeg lige komme ned der? Åh, vi fik dobbelt her. Nice. Så vi nemlig kan smide noget sharpness eller et eller andet halløj på noget gear. Der, vi tager lige på de der diamonds der. Bare lige, hvis vi nu skulle få brug for dem. Vi skal se, den har 6,25 damage. Jeg er ret sikker på, at diamonds er lidt bedre. Ja, tænkte jeg nok. Så den der. Og så tager vi os anode her. Sådan her, og smider lige nogle XP på os. Og så når hjelmen der, den får... den her hjelm, den får lige noget protection. Hvis jeg lige kan... Sådan her. Okay, der kommer en full diamond guy. Det her, det skal nok blive spændende. Så lige se her. Hold, det var... Det gik lidt nemmere, end hvad jeg havde troet. Nå, vi fik desværre ikke hans ting med sådan det. Jeg skal se her, jeg tager lige nogle æg frem. Nej, jeg tror han fik grabt den anden. Der var sådan herovre. Åh, oh. Ja, vi klarede at hoppe stille og ordentligt. Nå, lad os lige hoppe herop. Okay, det kunne være meget nice, hvis vi lige får et win her til at starte med. Det kunne være rigtig cool. Lad os bare hoppe ind på midten, og så lige se om vi kan finde nogle ting i kisterne. Okay, der var et rimelig godt svær. Armor, det kunne jeg godt tænke mig at få noget godt af. Vi skal her. Potions. Sådan her. Hvad så, dude, man? Han har dårlig armor med os, så. Ja, vi får ham. Boom. Victory, man. Så skal vi lige GG, man. Og så lad os lige tage en match mere, man. Det starter rigtig godt ud med et win. Lad os se her. Jeg tænker næsten, vi tager det samme kit igen. Det er rimelig vildt. Og på det her map, der kan man sgu da løbe hen til hinanden, kan man ikke? Så skal vi lige holde øje med, at der ikke er nogen, der bare rusher os. Så lige gå der, bum. Så skal lige sådan der, hov, nej. Så skal vi bytte rundt der. Nå, vi starter ud med sharpness 2. Okay, og så skal lige hoppe herned. Nu burde der være nogle flere kister. Der er noget armor der. What? Jeg kan høre, se alt muligt. Så skal lige hurtigt smide den. Og det er det poison, jeg skulle lige så smide poison, for det er lige en speed potion. Okay, der er en Ender Dragon. Albion the Dragon. Oh, der er en kæmpe drage. Holy moly. Hup, parkour. Okay, der er nogle pile, den tager vi lige. Se, vi skal have ham her. Og se, så smider vi lige poison på ham. Oh, no. Holy moly, man. Ham der. Okay, vi fik ham der. Nemt. Lad os lige se her. Og lidt ekstra gear, vi kan bruge der. Nakker lige hans blaze. Okay, der gik desværre Ilias løber. Åh, oh, nej. Det kan meget nemt blive galt, det her. Okay, kan I også høre alle de her lyde, der er ret sikker på, I kan? Hold nu op, mand. Den her drag, den går fuldkommen bananas. Nu må vi tjekke her. Okay, jeg håber ikke, der er nogen, der kunne bruge det, der gear lige kastet. Vi er heldige på, at der, hvis vi er heldige, så er der nogle kister heroppe. Jeg har ikke prøvet det her map særlig meget. Kan vi lige komme op her? Se. Nej, jeg tror det er dragen, der har sat ild til det hele. Nej, det er nok ikke sådan film sat meget ild. Ej jo, det kunne jeg godt forestille mig. Se, vi er to tilbage. Hvor er ham den anden henne? Han er lige dernede. Okay, vi er nødt til at surprise attack. Det bliver ikke så surprise attack alligevel. Okay, han kommer der. Vi skal lige hurtigt.
Nej, okay, det her, den her, den vinder vi sgu ikke. Fordi ham der, han har meget godt gear. Eller noget. Ej, han er boo, så det er sgu ikke særlig fair. Vi kunne godt tage ham, hvis det var sådan 1v1, men nu er jeg helt heroppe. Come on, come on, come on, come on. Oh! Nej! Vi havde et halvt hjerte hver, mand. Hvor det close. Hold nu helt op, mand. Den ene, den var insane. Nå, lad os lige se, vi skal have... Okay, den her, der kan vi hoppe over til den. Lad os tage Night Kid, så. Så hopper vi over til ham der derovre. Så bare lige hurtigt sådan der. Den her orange is really på. Hvorfor... Lol, han fik slet ikke nogen hits på os, ham der. Ham der, han bygger sig over på midt. Det må han ikke. Okay, han kommer der. Please, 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 vi skal ikke dø til ham der. Det vil være lidt pinligt. Ej, what? Hvad var liv her? Hvad var liv her? Vi skal se. Han havde, ej, han havde et halvandet hjerte, mand. Jeg vil sige, vi gjorde det rimelig godt i forhold til, hvor lidt armor vi havde. Nå, lad os se. Vi skal lige have en armor. Lad os se. Vi har faktisk fået sådan en TNT-kit. Nice. Lad os se. Jeg tror faktisk godt, vi kan købe et nyt kit. Det tænker vi gør i næste episode af det her Skywars her. Jeg ved ikke. Vi nu spiller i hvert fald Skywars. Det er ved at være noget tid siden, hvor vi faktisk har spillet sådan noget Skywars her. Hvis vi er heldige, så får vi lige et snipe. Okay. Ja. Jeg er lort. Lad os se. Protection 3 der. Sharpens 1. Væk med det der svær. Og lad os lige få en hjelm. Nej, den kan vi ikke. Nå, vi mangler dog nogle boots, men jeg tror, vi er ready to go. Vi ser her, vi hopper ud der. Og han har taget den her kiste der. Okay, ham der, han vil bowfight. Jeg tror, han fortryder lige om lidt. Prøv at se, nogle af mine arrows, de falder sådan mærkeligt. Ja, jeg er færdig. Hvorfor kommer ham der også lige og clean up? What the fuck? Hvad? Nå, vi overlevede, ser det ud til. Okay, ham der gider altså ikke fight mod. Han står bare og camper der. Jeg skal se her. Hvis jeg havde en fishing rod. Oh nej, jeg skal ikke kaste mine blocks. Okay. Oh, wow, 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 wow. Der, okay. Nu går det semi dårligt. Jeg ved sgu ikke, hvad vi skal gøre. Skal prøve en kit her. Lad os tage snowman. Så har vi en snemand. Det er dank. Det er rigtig dank. Lad os se her. Det her map har jeg heller ikke prøvet før. Jeg kan godt se, at der skete lidt siden sidst, vi har spillet herinde. Nej, det er løgn. Kom ind til at sætte den der. Nej, snemand. Snemand. Snemand! Snemand, jeg bugger. Ej, det er løgn. Hypixel, please. Okay. Har I nogensinde prøvet det her før? Jeg svæver. Okay. Ja. Så blev vi lige kigget. Og dermed, det griner den. Okay, lad os få Knight. Og lad os tage det her armor. Og så se om vi kan være heldige at få et svær. Og så bare rush. Det gjorde vi så ikke. Lad os se her. Nå, det var rimelig dårligt. Vi tog det kæt, fordi... Vent. Okay. Jeg smed lige poison på mig selv der. Det kan jeg godt se. Det er en ny strategi, hvis I kender til den. Det er, at man smider poison på mig selv, så kan man se... så ser ens enemies, at man har mistet liv og så. Og så tænker de bare, ham skal vi flække. Men så smider man bagefter heal potion på sig selv. Lad os lige prøve at gøre sådan der. Lige hoppe herover. Ja, han fik poison på sig. Nu er han død. Se der, og jeg smed heal potion på mig selv.
Bum bum. Så får vi enchanted svær. Lidt diamond gear og så videre. Og så kører vi bare ind på midten nu. Nej, han har knockback stick. Den kommer, den virker sgu ikke. Ninja man. Ja, han faldt ud af ham der. Sådan her. Nu er vi ikke så mange tilbage. Åh, oh, der fik jeg sgu lige et eller andet. Åh, level up. Level 16 på Hypixel, man. Fuck champ. Jeg ved sgu ikke helt, hvad man kan bruge det til. Det der level fees der. Nå, den er... Nå, rip creeper. Nå, vi kan gå ned her, tænker jeg. Golden apples. Lad os se, vi får en masse gode ting hernede. Spawn blaze, come on. Den er, ja, den har vi vundet den her. Det ved jeg sgu ikke. Nej, han er sgu lidt irriterende, ham der. Okay. Så kan godt bruge noget fire resistance. Come on. Kom on, den her kamp, den skal vi altså vinde. Nu får vi altså kæmpe combo. Combo, kom så. Filen, han sætter bare blocks. Nej, det er løgn. Nej, man. Okay, det var godt spil det her, man. GG, VP. Oh, man. What, man? Han pillede os der, man. Det var sgu da rimelig vildt, så meget test vi fik der. Okay, skal vi ikke prøve at tage en tenkit? Så går vi over og springer ham deres ø i luften. Vi skal bare lige hurtigt have nogle blocks. Ja, ka-ching. Sådan der. Vi skal bare lige skynde os ind her. Og så løber vi herover, og så bygger vi... Sådan der, vi springer det hele i luften. Nej, han skal ikke smadre TNT'erne. Sådan der. Jeg er nødt til at sende flere TNT'er, kom du og siger, jeg dør. No way. Okay, det var en mindre god idé. Okay, nej, vi skal ikke lige. Nej, okay. Okay, super, vi tog en til. Vi skal lige prøve lidt endnu. Lad os se. Hvis vi tager bowkit, vi tager hunter. Så kan vi risikere at få den der flame arrow der. Og så lad os bare spille den her sikkert her, vi får også en masse gear. Luksus, okay. Så får vi noget vand at lave, og fire resistance, og mere vand og så videre. Whoopty. Nå, lad os kravle op til overfladen igen. Lad os se, vi har en lavaspand, den smider vi dernede. Så har vi nogle potions her, og så to vandspand der. Den ene vandspand smider vi op, og så har vi nogle blocks, og så har vi alt det her. Sådan der. Okay, jeg ser, vi drikker den her fire resistance potion nu. Jeg skal bare lige gemme os her. Se, så står ham der derovre. Han kigger ikke, vel? Oh, nej! Det... ja. Jeg triggered. Okay, come on. Den her, ikke? Den vinder vi. Den her, der har vi hunter kill, og der står det bare på overfladen, og så sniper vi. Holy moly, man. Der blev jeg triggeret, at han bare lige med sådan to snibbold, eller to, nej, det er to æg, bare lige kunne dræbe mig. Ham der, lol, hans ting, de ligger deroppe. Vent, livet han? I don't know. Lad os lige se her, vi får lige alle hans ting, og så løber vi over på vores egen ø. Se her. Okay, vi fik en virkelig crazy brew. Sådan der, og... Nå, rip pil. Lad os lige hurtigt hoppe herned og kigge, se om vi kan få noget godt her. Et sharpen svær mere. Det er nice. Det er rigtig nice. Se, der det har vi allerede. Nå, lad os se, om vi kan lave noget sharpen stå her. Jeg lukker lige hurtigt for her, så vi ikke falder ned. Nå, lad os lige se. Sharpness 2. Sådan. Og så lige ud med det der.
placere. Så har vi den her bog her. Skal vi smide den på sværd eller armor? Jeg tror næsten, vi skal gøre det på en armor, for så har vi rimelig godt gear os. Så har vi nogle potions her. Lad os bare lige... Nej, det burde sgu nok. Lad os bare lige hurtigt kaste alle potionsen. Sådan, og så lad os se... Så mange blocks behøver vi heller ikke, fishing rod behøver vi heller ikke, så har vi bare lidt æg og så videre her. Så, nu har vi i hvert fald styr på inventory. Vi ser, vi er ikke så mange spillere tilbage endnu. Lad os bare lige hoppe herover. Kan ikke nå den her? Nej. Sådan der. Okay, jeg tror folk, de er helt sikkert inde på midten nu. Og fået nogle gode ting. Men vi har i hvert fald et sharpens 2 svær og en lækker bue her. Lad os se, vi skal ikke lige falde ud over der. Bare derover. Oh nej. Okay. Vi smider lige hurtigt regen potion. Holy moly, ham her. Han har et meget stærkt svær. What? Det gav crazy skade. Nu er det dræbetid. Eller ikke dræbetid. Nu er det kill time. Eller hvad skal man sige. Nu flækker vi folk. Jeg hopper nu her. Får noget armor. På med det. Flyver herover. Og så smadrer vi ham her. What? Hvordan slog han mig om ryggen til? What the... Ja. Det har jeg ikke så meget at sige til. Ham der vil jeg rigtig gerne flække. Her. Okay, han kan åbenbart godt ramme mig derfra. Jeg skal se her. Okay, han lægger lidt ham her. Han skader os rigtig meget, og vi dør. Juhu. Ved du, jeg tror sgu bare, at vi skal leave nu. Jeg vil sige, tusind tak, fordi I med på den video. Smid like, hvis vi skal spille noget mere af det her Skywars her. Og skriv, hvis vi eventuelt skal lave en challenge i næste video. Jeg håber, at I har en rigtig dejlig sommerferie ud. Vi ses alle sammen. Hej hej.